Hej og hjertelig velkommen her til mit køkken. Drømmer du om at få flere kødfrie måltider ind i din hverdag, men måske synes det er lidt svært at komme i gang? Så har jeg altså en løsning til dig, fordi jeg er begyndt at lave de her online madkurser, hvor du kan følge med live hjemme fra dit køkken af. Så sender jeg dig en opskrift, en indkøbsliste i god tid, og så mødes vi klokken 5 online og laver mad sammen til klokken 6. Undervejs så kan du stille spørgsmål både til retten, men du har også mulighed for at stille andre spørgsmål, som relaterer sig til det her med at få startet op på de her kødfrie måltider. Jeg håber, du er frisk. Det er jeg i hvert fald.